Det er altid rart. Som fodboldspiller er vi jo ikke altid enige med de såkaldte eksperter. Og det er også spillere, der har mest forstand på fodbold. Så det er dejligt, at man kan sige, at også gør et godt indtryk på med- og modspillere. Når jeg kigger på dem, så er de jo en anden liga end mig, altså bogstaveligt talt. Den ene har spillet uendelig mange landskampe, den anden har vundet Premier League, ikke? Så man kan sige, jeg er i hvert fald et andet sted i min karriere. Og de ting, der har fået mig til at komme i den her nominering, er nok ikke det samme nødvendigt, som har fået Christian og Kasper dertil. Så jeg vil ikke stå og sige her, at jeg er mere værdig vinder, end de to er. Men vi har præsteret lidt på forskellige måder, hvor det mit måske har været meget FCK og vores Champions League og gode sæson her. Jeg har i hvert fald nogle skridt at tage sammenlignet med de to fyre landsholdsmæssigt. Kasper har jeg desværre set ham lave gode redninger i slutningen af kampen. Og det er også det, der han skal gøre. Altså. Det skal man jo helst ikke blive overrasket over. Kasper er en dygtig målmand, og det har han jo bevist. Alene det, de vinder Premier League, gør jo selvfølgelig en spiller som ham, som er bærende til en kandidat. Og så, som jeg sagde, desværre har jeg selv oplevet det nu, at han altså holder kamp i live indrådigt. Fordi han er Danmarks bedste fodboldspiller. Nu har jeg spillet sammen med Christian også, da jeg var yngre, og det er noget, man altid har kunne se. Han har altid haft et touch over gennemsnittet, taget de rigtige beslutninger, og nu har han begyndt at score mål på landsholdet, og sidste år var han jo tæt på at blive mester, ikke, med Tottenham, så de to er i hvert fald berettiget, også to danskere, vi skal være stolte af. Altså det er godt for os sådan en som mig at se, at danskere kan levere i udlandet og gøre en forskel, som vi begge to gør. Det har været dejligt. Det har ikke altid været nemt, men for mig i hvert fald har det gået en retning hele tiden. Jeg har fået mere ansvar, spillet bedre, og sådan er det gået. Så man kan sige, lige nu er vi inde i en fantastisk team med rekord på rekord med ubesejret og kampe i parken og i hele ligaen. Så det er en dejlig måde at slutte på for mig. Det var ligesom besluttet, at nu blev det en ting midt imellem, hvor jeg, man kan sige, mit mål har været at levere FCK i europæisk gruppespil her før jul, og det lykkedes jo tidligt på sæsonen, ikke? Og så nu her prøver at komme videre. Europa League er sikret nu. Nu er det sidste skridt, ikke? Så nej, det har egentlig bare handlet for mig om at vise, at jeg ikke var mentalt videre, som man desværre ser nogle spillere, der ligesom falder, enten skruer ned eller falder ned i niveau, efter de er mentalt i hvert fald er videre. Så det har været det vigtigste for mig ligesom at sige, at nu har jeg selvfølgelig en masse ansvar på mine skuldre, men på en eller anden måde er jeg sikret. Og det har jo fungeret godt. Altså, det har været nogle gode måneder. Lige den her sæson er det mål. Altså, jeg har skåret halvdelen af mine mål den her halv sæson gennem min karriere nærmest, ikke? Eller i det her år, undskyld. Så det er helt klart det. Og jeg vil ønske, at jeg kunne stå og sige her, hvad det var, der har gjort. Det ved jeg ikke, men målene er kommet til mig, og det er jo rart. Det har været godt. Det bekræfter egentlig, at der mangler noget, når de ikke er der. Altså, det gør det. Også for sådan en som mig og William eller Sanka, der har været her mange år, og der er det jo ligesom, det definerer os lidt, om vi er der eller ej. Hvordan andre folk ser på os, hvordan vi ser på os. Altså, det er hårdt arbejde at komme der til, men vi føler, at vi bør være der altid. Så det er rart at komme tilbage på sporet. Jeg tror, min vej har været tålmodighed. Det er jo meget forskelligt, hvordan folk udvikler sig og karrierevalg. Nogle tager tidligt til udlandet og kommer hjem igen og går ud igen. Sådan lidt en Nicolai Jørgensen. Men for mig har det ligesom virket som om, at jeg havde brug for at slå igennem herhjemme først, for ligesom at føle også, at jeg var klar til udlandet. Så det har været en plan lang tid hen ad vejen. Det er jo ikke altid, at det lykkedes, men det har det gjort. Så
tålmodighed og tillid og meget spilletid har været hovedingredienserne for mig, tror jeg. Jeg tror, at stedet, hvor mange unge ikke begår fejl, men bliver lidt blændet, det er, når interessen begynder at komme, altså især for udlandet, ikke? Og jeg skal da ikke kunne sige, at det ikke er det rigtige at tage til udlandet. Det kan det sagtens være. Vi har jo set mange danskere gøre det godt i Ajax. Men man skal i hvert fald overveje, om man behøver. Fordi at vi ser jo også mange i FCK her komme hjem og tage runden igen, ikke? Og selvfølgelig har man travlt i en fodboldkarriere i godsøjne med at skulle opnå ting og tjene nogle penge og sådan noget. Men jeg kan i hvert fald sige, at for mig har det virket at tage det roligt. Så se, hvad der kommer. Jamen, jeg tror, det var ligesom den mest afgørende tid for mig, var da jeg var U19-spiller og kom herop og begyndte at spille. Og finde den balance mellem at kunne færdiggøre skole og være her. Så en træner som Brian Riemer har betydet meget for mig. Det er, som jeg ser det sværeste skridt at tage. Ligesom at skulle at være talent og så blive profil, ikke? Eller en bærende del i hvert fald. Det handler om at være ydmyg, altså, og det er jo heller ikke fordi, at jeg trækker kortet på den måde over for en spiller som William eller Sanke og siger, at det er mig, der bestemmer. Sådan er det overhovedet ikke. Men ja, der skal jo være plads til, at jeg kan tage fat i William også, og omvendt. Og der har vi sådan en, i hvert fald, der er hierarki i den klub, selvfølgelig er det. Måske også mere end i nogle andre danske klubber, men der er også en gruppe, der er jo også, altså, i hvert fald understålen, lad os sige det sådan. Der er en øverst, og så er der en del under, ikke? Så det har aldrig rigtig været et problem, og der har ikke været nogen konfrontationer. Altså, der var jo lidt snak i medierne omkring, hvordan det ville være, og William er viceanfører på landsholdet, og der er en masse ting, men det har sgu aldrig været et emne, altså. Det gav et boost, da jeg blev anfører. Der var selvfølgelig en periode, hvor det ligger lidt ned ad bakken, men jeg tror, at jeg præsterer godt under pres og under ansvar. Og det har altid været for mig det der med, at jeg er nødt til at være den bedste, hvis jeg skal være anfører. Og det har været sådan en, det behøver ikke at være sådan nødvendigvis, det er bare noget, jeg har fortalt mig selv, ikke? Og så kan man jo sige, så kan man i andre situationer ligesom lave sine egne regler for, hvornår du skal være god nok, ikke? Men for mig har det været et mål, og det har hjulpet mig. Topniveau. Altså, jeg har ikke præsteret bedre, tror jeg, over et kalenderår. Og det er jo også lidt derfor, at jeg tænker, at det skal være noget nyt nu. At jeg skal prøve noget nyt, fordi at jeg føler, at Superligaen og Danmark er, hvad det er, og på et eller andet tidspunkt, så hvis man i hvert fald vil udfordres og måske også blive bedre, så skal det videre, men det har været et år, hvor det har gået i en retning, og det er egentlig bare fremad. Jamen, jeg kommer i en helt ny situation med hjemme at skulle til Werder Bremen, ikke? Som jo ikke er FC København. Det er måske en større klub, men rent statusmæssigt i Bundesligaen er det jo en verden til forskel, ikke? Så det bliver anderledes. Jeg ved ikke helt, hvad jeg går ind til, så at sige. Altså, jeg har aldrig prøvet at skifte klub, så det bliver jo en helt ny ting, men jeg tror, det er sundt for mig at prøve noget nyt. Jamen, min landsholdskarriere indtil for nylig har jo været meget ind og ud og ind og ud, ikke? Og så var der en sværisk kamp, hvor jeg bliver skadet, og så det er i hvert fald der, hvor jeg føler, at også når jeg kigger på Christian og Kasper, at jeg mangler noget, ikke? Det er der, hvor jeg har mest at udvikle mig i, og det er også der, hvor jeg mangler at bide mig helt fast, slå mit navn helt fast, ikke? Så det er også et stort fokus for mig at komme til en klub, som kan støtte op omkring min landsholdskarriere. Fordi det er det næste skridt også.